Jo, hvad ved du? Hvem er det der? Jeg tror, det er fedt. Der er nogen... Fedt, hva'? Der er nogen af hans fætter har et level 200. Der er han en mic. Hvad han er lige så? Mm. Vi skal lige vide... Der er brugt en mikrofon, bro. Jeg har set, du har taget en mikrofon. Tag den der. Din mongol, tag den. Good boy. Good boy. Fire. Tag den, din mongol. Der er brugt en mikrofon. Du har en mikrofon. Der er også mig nu, at vi carrier jer, hvis du bruger din mikrofon. Vi carrier dig til at win. Hvorfor sniffer jeg til hans ass? Når jeg sniffer til din. Nå, der er sådan en crown. Interesting. Okay, hvorfor markerer hans fætter eller mennesket helt derhen? Der er sådan en fætter skudt i hovedet. What the? Han tænkte sig gå helt derhen. Nej, der er nogen i han faktisk har tænkt sig at gå helt derhen. Uanset hvad, lander jeg ikke derhen. Nej, jeg tror, der har tænkt sig det på. Han er på vej derhen. Ja, han er sådan... Prøv at se en glider helt... You know. Det er også for dig. Hvad er der gerne med din fætter? Der er jo svaren. Nej, den er SMG tilbage. Jeg har set, du har en samme mikrofon som mig. Ja, der er vi begge to, da vi kommer og råber dig. Hvis du kan huske. Har du... Nå, jeg tror, jeg ved for, Hvad? det er godt, at han ikke har open mic på. Når en ny account siger push to talk, altså hvor man skal holde en knap inde. Jeg prøver der er tag den, og nu har ringet til ham. Der er tag den, vi kan måske hjælpe dig, hvis det er fordi du ikke kan. Hvad kan du? Nå, fint. Nå, okay. Vi troede, du havde et eller andet sætning på, man har, når man laver en ny account, hvis du ved det. Som jeg havde. Det... Nej, allerede. Nord grøn pump var det første, jeg fik. Og jeg har en mere grøn pump. Jeg har en mere grøn pump herhenne. Det her, det ligner bots. Nå, det er mit kill, Hvad snakker du? Til jule. Ham du lige dræbt. Jeg ved ikke, om han var et juletræ. Det er bare fordi juletræ. Var det oppe på et tag? Ja. Tillykke. Så skal du skrue for en mikrofon. Der er nogen, der er P3! Der er skub på din mikrofon, bro. Fordi man ikke kan høre dig. Der er også det nede ved bunden, der er en game-knap. Jeg tror, han ved det. Det er ikke en knap. Fisk, jeg har brug for at blive squattet på. I mean, hans fætter har også en mic. Altså, det er nok squatting. Bro, I skulle ikke squatte med mig. Han har mere squat. Der er også... Donkey. Så vi I mean, det er deres navn, er Donkey the Dog. The du sagde Dunk. tak. Jeg vidste ikke, de OG våben allerede var tilbage.
Det er det, jeg har set. Jeg fik lige submission. Der er også virkelig en bro hunting rifle, som jeg tager. Skru nu op, Darius, sådan. Og let's go. Ja, vi har den samme makro. Darius, skru op, søst. Jeg vil gerne have hunting rifle. Darius, skru fuld op. Jeg prøver lige. Darius, skru fuld op, fordi det er lidt svært, når man har både lyden fra spillet og dig. Man skal høre dig. Jeg prøver lige. Darius, prøver du... Jeg lige sender dig en video. Er det den her lille ting? Nu har du en hunting rifle. Jeg prøver at sende den til dig nu. Om du bruger den der lille drejeting på bunden. På Darius, fjern dit marked sådan. Nej, nord. Nice. Men imagine at tage den i stedet for en pump. Den har mere ammo, og det ammo jeg har brug for. Nok den eneste grund til at jeg tog den. Jeg fik næste år. Ved du hvad? Nej. Folk! De sutter de her børn. Ja, nok fordi vi spiller Darius' lobby. Okay, han er væk. Nå, altså så seriøst, det er anden gang du tager mig til. Jeg har ramt hans bil. Løber du om? Du dræbte lige ham, som der står her. Jeg tror ikke, det var Darius. Det var Darius, din mongol. Jeg Oh dræbte my god, Darius, jeg slutter der seriøst. Bro, Darius, man kan nemt se på sin skærm. Der menneskerne, de bliver ramt. Eller jeg tror ikke, det er mennesker det her, men ja. Jeg tror, det er... Oh my god, assault rifle har intet fucking sådan. Hvor assault rifle, det skyder så lige. Jeg synes, det klarer den aldrig godt. 200. Bro, du har crazy jump, og så 200 det der. Bro, hvor fuck er din fætter? Der er ikke så Hvor er svære. din fætter så? Er han lige ved? What the reason though? Han er ude i partiet, står der altså en party. Fuck, de her børn, synes jeg er så irriterende. Bro, kan de ikke lade være med at køre en bil? Altså sådan, eller i det mindste bare give mig bilen, så jeg kan revive den her lille... Nej, reboot. Oh my god, jeg kan ikke finde at snakke. Altså, han er inde i game-moden, står der. 41, 65. 24, vi har med 24 to gange ham i bilen. Ja, jeg kan ikke død nu. Cracked, 71 hvid. Altså ikke en. Eneste, der burde være minis her. Jeg har 4 minis, men Der var kun en, og den her virkelig også brug for. Vent, jeg tager lige min hunting rifle herfra. Nu, kom. Vi har en bot med den her assault rifle. Jeg gad ikke at bruge noget af den, men kom. Fordi de her små børn, de har jo bare det ene. Jeg fandme også en med assault rifle. Nå, du har allerede en. Jeg tager lige den her hunting rifle, så jeg kan ramme dem. 71. Ramte ham 25 hvid. Fuck, jeg blev skudt 2 gange. Skyd busken derovre, bro. Jeg ved ikke, hvor der. Vi snakker ikke om mit aim. Jeg har ikke spillet der i 2 uger, bro. Ja, nej, mit cover, det gik lige i stykker. 300! Nej, 200! Bro, jeg har headshotet. Hvornår var Darius liv? Hvornår var Darius i live? Jeg har skudt busken af ham, det ved jeg ikke. Darius, hvornår var du i live? Darius, du sagde han livet! Var nogen hjælper med? Jens, jeg har også brug for noget, det er pis. Hvornår var Darius i live? Det var sikkert en fucking fætter. Nå ja.
du tog min assault rifle. Darius. Nå, den er her. Never mind, Darius. Efter jeg var ved at crash out på ham, og så råbe af ham. Jeg har 3 HP. Nice. Jeg er 201. Et lille barn med den her han. gang ikke løb ud. Der er så svært at vi reviver. Jeg kan ikke snart. Lars, har din grimme fødder ikke en mikrofon? Lars, bare løb ind i zonen. Jo, det har han, Nord. Altså sådan. Er du så gammel, du ikke kan se, om folk giver mikrofoner? Eller, Jeg ved godt, du ikke er... det er også sådan, Wilhelm ser ud, men han har ikke en. Jo, han har. Man har... Jo, han har en, men der er et eller andet i hans setting, så han ikke kan snakke ind på Fortnite. Han har en rigtig... kom herop for helvede, der er så fætter, mærkelig fætter. Nå, hvad skal vi kalde ham? Altså ikke Darius. Hans... Hvad var det der, altså den der legendary? Prøv lige at markere den igen. Den gider ikke. Nå, nej, no. Jeg har aldrig prøvet den før, jeg har heller ikke tænkt mig at prøve den. Det er ud folk i luften, når de flyver, men den gør intet damage, så... Altså, hvis I ikke kommer herhen, så carrier vi jer. Så løber der også hen mod fucking zonen. Jeg kinder på de mennesker, som der var på bjerget, og der var irriterende. But her, det kun er 4 shockwaves, man kan holde. Kom bare hen til jer. Hvem var det, der skød? Der var det der. Nej, Jane sang er i gang med at kæmpe mig, tror jeg. Nå, kom med, fordi jeg har ikke brug for de der to, de kommer med, bro, de er useless. Kom, hop nu ned! Nej, kør ind i riften, Okay, ikke den vej fra! Nå, jeg er meget ligeglad. Vi lander der igen, altså. Det er faktisk ikke væk. Det tager også tid. Nu er den. Den var markedet lige før. Men bro, vi har en bil, så chill out. Nej, jeg kan se den der reciterede busk. Jeg kan se en usynlig person. Ja, jeg skulle lige til at sige det. Nå, jeg ramte ham crazy. En mest dræbte du ham. Jeg ramte ham 181. Så. Jamen, jeg... Altså sådan... Nå, du var den der Lara Croft fra Temu. Du ramte. Det tror jeg... Miku! Nå, der er en fisk her. Der er en 100% fisk, fordi hvis man dræber en med den, så kommer... Så reloader den. Sådan... Eller hvad jeg skal kalde det. Det er mine 3 big pots der. Det er mine 3 big pots. Hold. Jeg dræbte Temu Lara Croft for dig. Ja. Jeg er meget ligeglad. Jeg mest dør lige. Er nu 100! Nice. Hunting rifle, bro, jeg er bare bedre. Den er ramme 61. Er det ikke en blå en, du har? Nej, det er en epic. Jeg købte en epic, fordi jeg havde så meget guld, og jeg alligevel ikke kunne bruge det. Og hvis jeg tager så mig og der er også vi i gang med at tage busken. Der er også han lige sprayed. Jeg er på en aura, som der faktisk godt kan finde ud af noget, og så kommer hans teammates. Jeg pusher hans teammate. Oh my god, der er flere mennesker på mig. Bro, lort, du ved ikke, der er jo så fedt, og jeg godt kan ikke finde ud af noget. Han tog min big pot! Han tog min big pot. Hvis jeg dør, er det kun på grund af... Er det der til spætters skyld? Er sådan ikke svær. Det er afrend. Jeg skal lige poppe den her mini efter. Lars, vi kan ikke hjælpe lige nu. Jeg er eneste ved at dø på grund af dine fætter. Og jeg er ved at dø på grund af at jeg blev teamet på. For helvede, nej, han er så low. Jeg pusher.
Oh my days, bro. Hallo, kig nu din fætter, søs. Han er så irriterende. Det er ikke første gang, han tager mit lort. Jeg spectater ham på. Hvad er det her? Nu, det tager sådan 20 sekunder for mig at bygge en boks. Fægtigt. Jeg Så svært er det ikke at crank 90 på controller. Der er du på PC. Lars, har du en mini? Bare en. Oh my god. Bro, din fætter er så pæt. Oh my god. Nå, du har en wingsuit. Jeg gider ikke waste en big pot. Pas på, at han ikke tager de big pots. Nej, ikke glemt ham. Jeg kan ikke skifte noget ud. Okay, han er blind. Eller så har han bare lagt sin controller upside down, ikke på et sofa eller et eller andet, og så svømmer han bare fremad. Ja, hvordan hopper han? Det knappen kan også trykkes. Ja, jeg håber han dør. Han sidder fast dernede. Der var nogen, der skudte den kæmpe min højre kugle. Din fætter er heldig der også. Han fandt bandages lige sidste time. Ikke hvor jeg sværger det. Der skal han overhovedet Jeg ved ikke, ja det tror jeg. Til noget spil. Er også der noget? Jeg tror ikke, I kan reboot mig, så ja. Okay. Lyt her i fucking børn, okay? Vi skal finde en af de der aimbot. Det er meget aimbot nu. Bro. Der er nogen, der rebooter. Ikke glem reboot. Det er det, du skulle have gjort. Ikke dem. Nej. Back here, nigga. I kører i den. Det kan I kinda ikke. Wow, den wingsuit, den virkede meget for det, vi er enige nu. Der er speed and task. Han blev lige revived, for... Wow, finisher. Der er sgu ind i reboot-vanen. Gå ind i reboot-vanen, din mongol. Jeg har ikke tid til det. Der er tryk på drive, fordi så bliver revived. Nå, det er fordi den lige er blevet brugt for helvede. Du skulle alligevel ikke have gjort det, fordi Nord han... nej, jeg svær over... I går kastede hans team hans fætter ud i storm med sig Det har sådan. jeg fandme også tænkt mig. Nej, efter du reviver mig... Nej, rebooter mig selvfølgelig. Okay, der er Okay, reboot der lige nu. efter. Nå, ham der, han har været der hele tiden nu. Nice. Epic pump, det er crazy. Du tager den. Jeg tager den, hvis du ikke tager den. Hvis du overhovedet kommer til at reboot mig, det tror jeg ikke, du kan. Hvor er der en epic pump hen? Er du blind? Ja, jeg kan. Oh my days, bro. Og det er lige meget. Wait, der er det. Når du sad i den der boks, det er derfor. Oh my god, hvorfor er der en trap der? Selvfølgelig er der nogen der. Der er Jos. Jeg har et spørgsmål. Kan du gøre mig eller noget paraliter? Det er bare lige for at sige, Har du set, hvad han har? nu kan du bare godt se en legendary pump bare. Ja, det er fint. Jeg tror ikke, det hjælper nogen, faktisk. På jeg har lige set den der aura dø så mange gange. Altså sådan. Der er no way, den lille dreng havde lukket under assault rifle. Hej, lille. Nå, Imagine at dø med en mythic.
tager de jo Showboys. Det var mig, der er kun én. Bedre. Tag dem i softteamene som caser. Nå, hvad? Ja, 3 hold tilbage. Det er en vin. Nå, det. Altså en vin. Okay, du er bedre end dem der nu. Jeg kan lige vi dræbte alle botsene på starten, og så kommer der sådan nogle små børn. Han bruger deres fucking hunting rifle nu. Var det dig, de prøvede at ramme? Ja, jeg så ham peek ud i målet. Nå, nu kan jeg godt se den. Wow, nu kan du godt se den. Men jeg er legendary på det. Det var ret nemt. Oh my god. What for fuck, man? Jeg vil sige, tag en hunting rifle, stop din SMG. Hvis der er en der. Ja. Skud, det går meget hurtigt ned, så skyd sådan over hovedet. Ja, det hjælper ret meget. Ui. Barn. Nej, jeg skal bare ind i stormen nu. Lige være sikker på, at de børn er kigget. What the Damn, hans fætter er her stadig. Jeg synes, jeg så 2 op på det der bjerg der. Er du sikker på, at det ikke er et hold sammen? Nej, der så 3 squats. Kæmper, godt. Jeg er alt for lidt. Jeg har en hunting rifle, hvis det er eller AR'en. Sige. Er sådan på dem. Jeg gider ikke riste det, hvis jeg er for lidt. I mean, du er okay mange mæt. Men de her små børn, de er så irriterende, så jeg ved ikke, om det er nok. Men kommer vi hen til? Kommer vi derhen? Tror jeg, vi gør. Please. Kom ned der. Og selvfølgelig så ændrer vi lige retning. Okay, der er ikke lidt loot her. Nå, jeg har et tilfælde, skal jeg ikke bare bruge den, og så får jeg mere liv. Så mister jeg mit shield. Nej, ikke hvis jeg skal. Jeg vil ikke sige, at du skal gøre det, men du bestemmer det selv. Jeg er for stresset. Kom nu, du Nej! kan. Han er død, han brugte wingsuit. Jeg er stresset. Yep, han er død. Der er en wingsuit. Nej, det er fejl. Jeg svarer, hvis du vinder det her. Husk at Storm, det går one tick på dig. Nice! Det ser ud til, at du ikke skulle have givet Darius Crown. Nå, men jeg fandt på din krop. Men, så du havde en crown? Ja. Der er også gå lige tilbage til lobby. Darius, er du der? Darius, my guy. Jeg skal lige mig til part leader. Darius, du kan legit ikke sige hvad, når vi kalder, når vi siger dit navn, at du ikke svarer. Fucking lige meget, der kan lige komme til part leader.